Hvorfor ikke sko? Okay, det var et fedt post. Det får en 2'er. Okay, det får en 3'er, fordi hun danser på vej ud. Det er vildt. Jeg ved godt, det er tøjet, vi skal vurdere, men alligevel. Hvad så det altså? Det er Kovacs og Jakur her, og vi er klar med noget mere Roblox, og i dag spiller vi Fashion Famous! Woohoo! Vi ved ikke rigtigt, hvad det går ud på andet, end at vi skal være super smækre lækre, tror jeg. Ja, det tror jeg også, vi skal. Men vi er i hvert fald lige nu amatørmodeller, og jeg ved ikke rigtigt, hvordan vi stiger i graderne. Men er du lige sat dig i stolen? Men ja, vi kan farve det ikke eksisterende hår. Og det skal vi nok vente på. Og det er dumt. Virkelig dumt. Jeg er virkelig spændt. Ej, hvad? Jeg vil ligne en ananas. Nej, jeg har valgt. Nej, hvordan tager jeg det af? Nu har jeg to forskellige hårfarver. Hvad er det her, du har fået mig med til? Åh, men det er godt det. Det er virkelig godt. Jeg ligner sådan en... Ej, det er dumt. Hvordan sletter man det ikke? Sådan der. Hvordan gør du? Du går ind og trykker på det der, hvor der er remove clothing over til venstre. Oh, time's up. Nej. Ej, hvad? Ja, nu er vi jo i gang med catwalk. Og vi har bare slet ikke tøj på til det. Ja, det bliver en kold tur. Okay. Ja, okay. Ja, nu bliver det interessant. Jeg kommer... Ej, hvorfor har han ikke noget ansigt? Nå, så kan man vælge den. Hvorfor har han ikke noget ansigt? Jeg tager ind til venstre. Vent, hvad? Okay. Nej, det var dommeren, tror jeg. Nå, det så det nu det også. Oh, rate this outfit. Oh. Det får en solid 2'er. Ja, der skal det. Jeg siger også 2. Altså, kom ikke at sige, at det ikke er pænt. Men jeg tror, at næste runde, når vi får muligheden for os selv at tage noget tøj på, og komme lidt bedre fra start, så tror jeg altså, vi godt kan få en topplacering. Ja. Nu er det Cyborg Cobra. Det er Cobra. Ej, nej. Det der, det er da virkelig... Jeg kan ikke se her. Der. Okay, det der, det får en solid 3'er. Det er sgu da smukt. Prøv lige at se, hvordan han rækker med røven, når han går. Hvad er det her? Åh, oh, hun er fed, hende der. Hvad er det? Er det... Men hun har kun et øje. Er det en nederdel? Hun... Hvad er det der? Ej, det er en toer. Det er altså alt for åbent. Det er... det er bare virkelig upassende. Ja. Sweet dreams, skriver hun. Ja. Yes. Hej, hej. Okay, hvad er det der? Er det en... Er det en blæ, hun har på? Hvad? Men hvorfor har den der hat på? Hvorfor ikke sko? Okay, det var et fedt post. Det får en 2'er. Okay, det får en 3'er, fordi hun danser på vej ud. Det er vildt. Jeg ved godt, det er tøjet, vi skal vurdere, men alligevel. Og man kan vælge at wave også. Jeg synes altså, den der kjole er meget, meget, meget upassende. Blå. Ja, det er den også. Jamen, det får en 2'er. Jeg tror ikke, jeg giver særlig gode karakterer i forhold til, hvad jeg burde. Nu er det mig! Jeg giver dig 5 stjerner. Prøv lige at overveje mit garn. Oh shit, man. Oh shit. 5 stjerner. 100. Åh, det er dumt. Det er virkelig dumt. Så sjovt. Ej, det er godt. Du går også helt tof. Du går, Er det så mig? Oh, nu er det Jakur. Ej, du har bare dobbelt op på... Ej, det er måske lidt snyder, at vi giver hinanden 5, men du får også en... Du får en stor 5-tjæl af mig. Du har bare 3 hår på. Yay, det er dumt. Hvordan gjorde du det? Nå, det kan man godt ud i emotes ude i venstre. Nej, det skulle jeg da have vidst jo. Det er også sådan noget pyjama eller sådan noget. Hvad er det? Ja, det får en 3'er. Er det faktisk... Ansigtet skræmmer mig virkelig meget. Jeg ved ikke, om det bare var mig, men det var virkelig skræmmende. Men jeg tror, vi kommer altså til at lave et winner-outfit næste gang. Hvem er vinderen? Er vi vinderne? Så er det virkelig korrupt. Ej. Det er for galt. Jeg havde virkelig forventet en sikker vinder. Eller sådan noget. Forventet på din plads. Ja, det vil jeg sige. Jeg vil faktisk sige, at den til højre var bedst. Nå, okay. Fjerde plads, yes! Jamen, vi fik lige mange stjerner. Ja, det gjorde vi. Nå ja. Ja, så 13 til hver. Det kan vi godt bruge. Ja, det er vi fint tilfreds med, men næste gang, der kommer jeg til at sparke røv. Ja. Og er vi så stadig amatørmodeller? Fik jeg mønter nu? Ja, det er jeg stadig i hvert fald. Ja, det er jeg også. Nå, vi kommer vel snart i gang med et nyt spil, tænker jeg, hvor der vi kan få muligheden for ligesom at sætte folk på plads og ligesom virkelig vise, hvem der er... Okay, ham der, han har altså 38 wins.
Så vi er altså op imod lidt af en ekspert. Ja. What? Der er nogen, der har 4.000 sejre. Okay, der har de spillet der meget. Ikke for meget. Altså, man kan ikke spille det her Fashion Famous for meget. Helt seriøst, det kan man ikke. Og der er en pro... Vi er med en professionel at gøre. Jamen, ja... Ej, alle sammen er jo bare professionelle nærmest. Og så er der bare os. Vi er bare amatører. Men jeg vil faktisk stadig sige, at jeg er tilfreds med vores 4. og 5. plads. Altså, vi var op imod et stærkt felt af professionelle modeller, ikke? Og så er der også amatører. Og vi er på måde alligevel og... Ja. Og vi har 3 minutter, står der. Jeg tror, vi kom ind med 20 minutter tilbage i første. Så det var sådan nok derfor, vi gjorde så meget. Sådan der. Nu går vi i gang. Med det samme. Men. Okay, jeg går over og vælger tøj først. Skal vi gøre det? Jeg er i hvert fald løbet til venstre her. Ja, jeg kan se det. Ej, så vælter du mig. Fedt. Det er sgu da ikke med vilje. Ej. Ej, de der bukser er jeg ikke tilfreds med. Det er sådan lidt for pop til mig. Jeg skal ikke sige noget for pop til mig, når jeg selv er sådan... Oh, det er fedt det her. Det er virkelig fedt. Så skal jeg bare have en eller anden fuckboy frisyr. Jeg tror, jeg vil vælge noget tøj, jeg selv vil gå i sådan... Ej, det her det er ikke fuckboy, det er bare grimt. Ej, jeg går tit i poloer, jeg elsker poloer. Jeg kan også godt lide at spise poloer. Ja, det kan jeg også. Ej, det ved jeg ikke, om jeg kan. Jeg spiser ikke særlig meget sådan noget. Der er Nike. Og nu nå, jeg skal huske at tage det der af. Og... Jeg har løbetrøjen på nu. Nå, jeg har hår, det var heroppe. Hvorfor kan jeg ikke tage håret af? Nå, remove clip. Jeg kan ikke tage det af. Kan du ikke? Nej, åbenbart ikke. Du kunne da godt tage hår af og sådan noget, før kunne du ikke? Nå, sådan der. Endelig lykkedes det efter flere timers forsøg. Jeg skal have en af de der mohawks igen, tror jeg. Ej, der er en fidget spinner, han. Wow. Seriøst? Ja, der er fidget. Man kan også vælge ansigtsudtryk. Hvad det? Ej, okay. Hvor gør du det? Øj, det er jo virkelig pænt. Hvad er det her? Nå, det er frisyrer. Okay, man kan også vælge en, hvor man har en kun af en tand. Jeg synes... Åh, briller. Er det dig? Ej. Er der nogle pæne briller? Hvor er det sjovt. Ej, jeg har seriøst... Altså, man skal ikke være skaldet, når man skal se sådan her ud. Fordi så ligner man bare den sygeste fuckboy. Hvad er det her så? Jeg ved det ikke. Altid, jeg aner ikke, hvad jeg laver. Nå, fik med mig. Jeg tror, at efterhånden, jeg er sådan nogenlunde klar, vil jeg sige. Og man kunne selvfølgelig også have været en pige. Det må vi vælge i næste runde. Så må vi være piger eller sådan noget. Ja. Medmindre vi ser for mandlige ud. Det ved jeg selvfølgelig ikke, om vi gør. Ej, nej. Og hvad er det her nede for enden? Det ved jeg ikke. Du hvad kan få fidget spinner over i venstre side, hvis det er. Fidget spinner. Det er accessories. Er det? Det må det vel være. Er det sådan noget, man har på... Hvordan får man det på? Nå, okay. Så skal man bruge Robux for at få adgang til det her, tror jeg. Ja, det gider vi ikke. Og det er også en VIP shop. Ja, okay, fair nok. Jamen, så er vi vel låst fast i, at vi... Og du ser bøf ud. Ja, bøf ud. Okay, du kan jo ikke vælge præcis det samme ansigt som mig nærmest. Du har også valgt briller, i hvert fald. Og samme hår. Ej, det er jo galt. Jamen, så skifter jeg. Ej, det er fint. Kan man få tatoveringer? Det tror jeg faktisk. Nej, det ved jeg ikke. Nå, det er fordi jeg kom til at... Ej, ja, hårfarve. Jamen, det kan du ikke vælge på det her. Det er kun, hvis du vælger de der blanke nogen. Men det er vist kun pigehår, der er der. Nå, ja, det ved jeg. Jeg kan ikke finde nogen i hvert fald, der ser sådan nogenlunde mandig ud. Hvad skal en dreng også bruge en farve hår sådan en maskine? Wow, jeg har da ikke engang... Så er det nu. Hvis jeg ikke vinder nu, så bliver jeg virkelig skuffet. Og jeg vi er i New York! Jeg... Vi er i New York! Okay. Amatør, vi er allerede i New York, mand. Det altså, jeg siger det bare. Vi tager den her verden med storm, altså. Virkelig. Det gør vi. Så skal vi bare rate 5 stjerner igen ved hinanden. Hvorfor er det, han seriøst mangler et ansigt hver gang? Det ved jeg ikke. Okay, de der vinger der, okay, det, okay. Det gør altså ikke noget godt for outfittet, men det får en 3'er. Tror jeg. Jeg ved det ikke. Altså, jeg føler lidt, jeg gav for lave karakterer første gang. Jeg gav 4. Gav du 4? Jeg gav 4. 4? Hvorfor alle sammen vinger? Ej, den er den for en 2'er. Hun ser da virkelig ulækket ud i ansigtet. Ja. Hende vil jeg ikke være sammen med hende. Men jeg er lidt i tvivl om det der mismatched. Om det betyder, at man skal lave noget, som er mismatched. Mismatch? Er det ikke det, hun hedder? Nej, det er... Nå, mismatched. Jeg ved ikke, om det er...
Jamen, det er ligesom det, vi skal. Den er fin, den får også en 3'er, tror jeg. Ja, det er virkelig mærkeligt at sidde og bedømme sådan noget her. Ja, det er virkelig fint. Det er virkelig fin sammensætning, måske. Og så, nu skal der også dømmes 5 stjerner. Jamen, prøv lige at overveje det der. Så skal der vinkes. Eller ikke. Jamen altså, det er jo fantastisk det her. Hej, ses. Hey, farvel. Farvel. Fuck, det er godt. Okay, det der, det er den vildeste frisyr jo. Ja, wow. Det får altså kun en 2, og jeg kan virkelig ikke lide det. Det håret er alt for markant. Alt for markant, altså. Det er alt for langt, man. Man bliver aldrig noget inden for modellernes verden, hvis man har hår, der er større end en selv. Men hvad? Det gav ikke mening. Jeg aner ikke, hvad jeg snakker om. Og hvorfor er hun sådan en lort efter hende? En gris. Jeg kan altså ikke lide den der kjole. Det kan jeg virkelig ikke. Nej, den er altså virkelig umiddel. Okay, det får altså kun en 2'er. Og det er kun på grund af kjolen. Jeg kan virkelig ikke lide den. Eller jeg ved ikke engang, om det er en kjole. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er bare ikke særlig kønt. Hvad er det også med de vinger, der? Ja, hvorfor har alle vinger? Okay, den får en 4. Den vinder. Altså, det ved man bare. Altså, prøv at overveje det. Universbukser, og så bare sneklædt. Altså, isklædt. Kathelsterklæde og sådan noget. Jamen, altså. Det er jo genialt. Altså, det er det virkelig. Ja. I say lolo. Hvordan? De vinger der, ikke? Altså, jeg kan heller ikke lide, altså, hun blinker eller sådan noget. Eller så hun kun lidt øje. Jeg ved det ikke. Altså, det er grimt. Ja. Det dur ikke. Det dur virkelig ikke. Ens er. Bum. Ej, det fik 2 af mig dog. Ja, jeg satte sig. Nå, jamen næste gang, så tænker jeg, at vi vælger sådan, hvad hedder det, at lave et lidt mere klovnet outfit. Altså sådan en virkelig grimt outfit. Sådan så grimt, som vi kan lave det. Hvad siger du til det? Ja, så det grimmeste outfit, vi kan lave. Jeps. Okay. Var du den sidste? Det tror jeg. Okay. Hvordan klarede vi det? Hvordan klarede vi det? Ja! Nummer 2! Okay. Ja, okay, jeg kan godt leve med en. Var det vigtigt? Jeg er jo seriøst en født model! Ej, du fik kun 2 stjerner mere end mig, mand. Det kan godt være, jeg fik 2 stjerner mere end dig, men det er trods alt 2 stjerner mere end dig. Ja, det er det. Altså, prøv lige at overveje, hvordan vi klarede det før. Altså, der klarede vi det jo også sådan rimelig godt, hvis man tænker på, at vi bare var iført blæer. Altså. Kun mand, vi valgte kun hår. Ja, og selv der failede vi. Ja. Ej, vi er stadig kun amatører. Det er godt nok. Ja, jeg skal i hvert fald op og blive noget bedre. Men jeg tror, det er den næste her, det bliver vores sidste. Ja. Vores sidste outfit. Men jeg tænker, vi stadig kan gøre et hæderligt forsøg. Vi skal lave det så grimt som muligt. Ej, de topmodeller. Wow. Og VIP og alt muligt. What the flunk. Er du gal, mand? Det skal vi også være en dag. Ja, det skal vi. Åh, oh, gud. Det kommer vi langt. Okay. Randomizing clothing. Okay. Men, så det er simpelthen det random tøj, vi kan finde, eller hvad? Nej, men... Nå, best tourist look. Så der er faktisk en kategori. Wow. Okay, så der er en kategori. Okay, det havde jeg ikke lige set. Tourist look, okay. Ja, okay, så lad os gøre det i stedet for. Ja, lad os gøre det. Jeg troede faktisk ikke, der var en kategori. Jamen, så har vi da fuldstændig misforstået opgaven første gang. Eller i hvert fald anden gang. Så skal du løbes! Jeg skal bare, vi starter som små babyer, alle sammen. Ej, det ser virkelig dumt ud. Altså, jeg ser virkelig bøf ud. Skal du løbes? Okay, turist. Men nu skal vi ikke tænke det samme, jo. Nej. Jeg starter med bukser. Det er overhovedet ikke det, jeg valgte, jo. Sådan der. Og bukser. Den er fed. Jeg har valgt noget godt allerede, det kan jeg godt fortælle dig. Ej, det er så heller ikke dog turistagtigt. Jeg skal have fundet en eller anden virkelig ultimativ turistfrisyre. Det her er din turist, tror jeg. Og så skal vi have et eller andet turistansigt på. Altså, det skal virkelig være turist. Og man kan vælge... Ja. Ej, man kunne vælge, hvordan ens karakter skal se ud, sådan rent kropsmæssigt. Ej. Øj, det er en rigtig Hawaii shot. Det her, jeg vinder den her. Altså, jeg forestiller mig, det er sådan en rigtig far-type, det her. Sådan en rigtig far på tur. Og ja, det er rigtigt. Det kan man også. Øj, jeg er virkelig buff nu. Ja. Ej, hvor ser jeg sjov ud. Heldig. Jamen altså. Ej, det er dumt. Ja, den er. Hvad er det?
Har du været andre krops? Ja. Og man kan vælge vinger herinde. Det var jeg slet ikke klar over, man kunne. Nå. Jeg kan ikke finde der, hvor man vælger ansigt. Nå, det her. Okay, jeg er en idiot. Eller ikke en idiot. Jeg var lidt fjollet og ikke rigtig... Hvordan ser man ud, når man er turist? Er du bygger mand? Nå, ej, okay, du er faktisk rigtig god. Man er sådan... Nå, man er for... Næh. Okay, hvad for nogle briller skal jeg have på? Hvad for nogle briller? Ej, de der briller der, de... Okay, jeg er turist. Jeg er den ultimative turist lige nu. Jeg er jo virkelig bare far og turist. Ja, det er du faktisk. Jeg skal have den her briller i mig. Jeg skal lige fjerne de her briller, tror jeg. Hvordan fjerner sådan der? Nej, hvordan... Jeg tror, jeg skal fjerne... Jeg lavede et andet ansigt end det her ansigt, jeg har valgt. Nå, fordi det her ansigt, jeg har valgt, der er... Der er nogen, der bare lige virkelig kan løbe stærke herinde. Altså, jeg ved ikke, om folk gik efter ligesom at lave de der ting, fordi hvis det var mismatched før, ikke? Så er det jo ikke særlig godt, at vi blev nummer 2 og 3, når det var, vi faktisk prøvede at lave noget, der så godt ud. Det betyder jo bare, at alle de andre har forstået opgaven, og vi bare var de der to idioter, der ikke har forstået det, og faktisk troede, vi gjorde det godt. Altså i virkeligheden, så gjorde vi det rigtig skidt. Men altså, ja. Jeg føler mig som en rigtig far på tur nu. Jamen, jeg kan også, jeg er også nogenlunde tilfreds med mit. Jeg er bare lidt i tvivl om... Nej, det er sikkert fint, det her. Altså, det her, det er jo bare... hvor er vi hen? Er vi i Berlin eller sådan et eller andet tosset? Nej, Paris, okay. Paris. Vi er simpelthen til gondolernes by. Det er overhovedet ikke her, gondolerne hører til. Men altså, det kunne det jo have været, hvis det var her, ikke? Og det er de samme tre dommere som altid. Så må vi se, om vi kan få en bedre placering, end vi gjorde før. En anden plads er vores højeste, og en tredje plads er vores... Ja. Er mit højeste. Hun har valgt samme tøj som mig nærmest. Jeg kan ikke lide hendes ansigt. Hvorfor skal hun have en stjerne? Altså, hvorfor? Det får altså kun en to af mig. Ja. Jeg synes altså, mit er bedre. Ærligt talt. Mit er top kvalitet. Der er ikke noget turist over det der. Og den kjole, hvad er det her? Der er ikke noget turist over det der jo. Altså, hun har bare jordbær eller roser på. Hun har roser på. Hvorfor hun ører? Hvorfor? Kaniner, wow. Når det kan være, hun måske er ude og fange sommerfugl, eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Jeg ved altid ikke. Studerer kaniner. Den er faktisk god. Den får en 4 af mig. Ja, den er faktisk... Den er faktisk rimelig turist. Ja, det er den faktisk. Men så danser hun, og så ødelægger hun det. Fuldstændig for sig selv. Hun rører ned på en 1'er nu. Nej. Det er rimelig drastisk. Hvad var det her? Det er ikke turist, det der. Nej. Du kan ikke både have cowboybukser på og en kjole. Nej. Jeg ved ikke, om det er en kjole. Hvis det er, undskyld. Hey! Så ser vi mig buff her. Ej, hvor er du bøf. Men dine ben, du skal huske at træne dem. Ej, vi har valgt samme bukser. Har vi det? Ej. Du får stadig en 5'er. Altså, sådan er det. Okay. Jeg tror bare lige de shorts, jeg fandt, som ikke er hurtigt, bare sådan, jeg lige tænkte, okay, de er sommeragtigt. Ej, det er hende der med det store hår igen. Jeg ved ikke, om det er den samme, men det... Ej, det er ikke turist, det der, det er, ikke? Ej, det er det godt nok ikke. Jeg ved ikke, om folk har Altså, jeg var virkelig lang tid om at opfatte, at der var kategorier, ikke? Så det kan være, at folk også er langsomme om at opfatte, at der er kategorier, så de er undskyldt. Og det er Tasha. Ej. Hun er jo... Hvad? Ja, nu fucker den op igen. Nej, det der, det er ikke turist. Hvorfor er hun en ringbrynje? Altså, hvorfor har hun en ringbrynje? Hun er altså en kav... Hvor fanden er hun henne? Jeg ved ikke engang, hvad det skal forestille, helt seriøst. Så er det mig. Der er der 5 stjerner. Hold da op, mand. Ja, yeah, det der, den ultimative far. Bare jubler. Jeg trykker lige på vej ud. Og det er dumt. Jeg vil skrive i chatten bare sådan, oh my god. Så er det den sidste nu? Ej, hun er sådan en tumbelletto. Hun er sådan, ja. Ej, tre foran. Men jeg kan ikke lige have den. Ellers har den sikkert været fin nok. Kan du ikke lide tumbelletto? Jo, måske, jeg ved det ikke. Hun er sådan... Jeg ved bare, at jeg gerne vil vinde. Hun har købt sig en hat i Mexico. Oh.
Så bliver det bare spændende. Please få det plads. Ja! Hvad? Hvor er jeg henne? Stærk, mand. Anden plads. Jeg var sgu den ultimative far. Ej, hvor er jeg skuffet lige nu. Det kan jeg godt leve med. Vi fik jeg blev nummer 4. Okay, det var heller ikke, fordi der blev uddelt mange stjerner. Du var sådan lige under mig med et point. Nej, det er for galt. Jeg kunne have været på en tredjeplads. Det var delt tredjeplads, du fik. Ja. Men ved du hvad, vi også har fået en del af? En delt outro. Så ved I hvad, drenge og piger. Vi vil gerne sige tusind tak, fordi I kiggede med på dagens video. Hvis I kunne lide den. Og hvis I kunne tænke jer at se mere, smid videoen, like, smid jeres hjerteskærende kommentarer. Hvis det er, at I har nogle idéer til andre Roblox-spil, I kunne tænke jer at se i fremtiden, smid det hjerteskærende som en kommentar. Og husk selvfølgelig at tjekke jer kode ud. Der er det link i beskrivelsen. Og så ses vi næste gang. Hej.